Nå, da. Velkommen til denne her video. Det er min fars barndom, mand. Det er vel blive min barndom, fordi jeg har spillet det meget sammen med min far, og han spillede det sammen med sin bror, da han var barn. Så ja, det er så meget min fars barndom der. Og det bliver jo også min. Og jeg har simpelthen valgt, nu undrer jeg nok, hvorfor vælger jeg 2-player i det her Double Dragon spil? Det er fordi, hvis jeg slår min marker, som der er Jimmy, ihjel, så får jeg hans liv. Lad mig vise det. I kan se noget på 1-player, der står 3. Og så banker jeg bare ham. Jeg er tilbage lige om lidt. Når jeg banker ham færdig. Bare vent, så er jeg tilbage. Sådan. Se, jeg banker ham, og kig dernede nu. 0-7. 0 på 2-player, 7 på player. Så kan I se det. De der klapper i skærmen, det er fordi det er på telefonen. Det er svært at man kan ikke optage på en almindelig en. Det kan held, at det gammeldags spil også på telefon nu. Så kan jeg jo lave den her gaming video, som der jo er min fars barndom. Haha. I skal lade mig være. Jeg sagde lad mig være. Og nu kommer, og tænk at der også kommer kvinder nu. Nogle onde kvinder. Ja, jeg banker jer, mand. Og hvis der kommer nogen i blå på. Shit, man, de kan ikke lade mig være. Jamen, vi må se om jeg gennemfører det. Fordi jeg har de 7 liv, mister jeg dem alle sammen, taber jeg. Men når jeg er Supreme Master forresten, havde jeg jo valgt. Den gør faktisk sådan. Så ja. Og nu slår. Okay. Supreme Master gør, at jeg får det hele med. Hvis jeg tager en anden, så en af dem gør, så stopper jeg ved helikopteren. Og jeg stopper også ved noget andet. Jeg ikke vil afsløre det sidste inden den sidste boss. Men der vil jeg stoppe, hvis jeg valgte noget andet. Men vi skal have det hele med. Også den sidste boss. Også det som som vi kunne vælge at stoppe ved. Det hele. Så og I skal lade mig være. Det går faktisk godt. Jeg smadrer jer, mand. Er I klar over, hvor ondt det gør? I tænker jeg ikke, jeg har ikke et hoved. Nå. Der er godt nok mange her. Men jeg er snart færdig med første bane. Snart. Og jeg siger snart. Sådan. Det må gøre naller. Det må gøre virkelig naller. Okay. Altså, hvor længe kan de blive ved? De der vil virkelig ikke lade mig komme videre i spillet, hva'? Det kan jeg være ligeglad med. Jeg går videre i spillet, og det gør jeg. Hey! Hvad laver du her? Du er stor. Jeg banker dig i selvforsvar, mand. Hov! Du må ikke banke på nogen, der er mindre end dig selv, mand. Det kan blive volateren, mand. Au! Det gør nas. Det går faktisk virkelig ondt. Jeg banker dig, fordi jeg bare er stærkere end dig. Nå ja, ham i de blå bukser, han hedder Billy. Det er nogle navne, de har. Det er bare sådan. Okay. Jeg troede lige, jeg havde banket dig. Og så genopliver du dig selv. Men i det mindste, så har jeg banket ham nu. Det var det. Og jeg gik amok, fordi jeg er chokeret over, at han gør sådan der. Nå. Jeg giver jer nogle slag, fordi I ikke kan lade mig være. Og det må I rigtig gerne gøre. Væk med jer. Pyha. Hvor er jeg bare god til spillet. Og hop. Og ved du hvad, du skal ned.
Haha, hva? Ned i hullet med dig. Jeg er god, mand. Det ser også meget nat ud, men det er det også i det her spil, der er det blevet nat. Ja, en helikopter. Wow, og forresten, det er ikke den helikopter, man stopper ved, hvis man valgte en af dem. De 2 kvinder krøj lige ned i hullet, dem fra helikopteren. Ja, tror jeg også, det kan jeg! I er færdige. Vent, er det der piloterne eller hvad? Det ved jeg ikke engang. Men jeg tror faktisk, det er piloterne. De kom så snart ved helikopteren. Så er det nok piloterne. Og helikopteren, ja, den styrter nok ned nu. Selvom det ikke ligner. Men det er også et gammelt spil. Jeg tror, den styrter ned. Altså, det var da også en dum idé, at piloterne lige skulle slås imod mig. Nå, men det, der sker nu, er, at jeg banker jer i de grønne bukser. Fordi kan jeg ikke finde ud af at lade mig være. Så kan I lære det, mand. Lad mig være! Nu er der sagt. Nå, videre. Der er en herovre, tænker jeg. Ja, jeg tænkte nok. Sådan. Ninja! Og au! I ninjaer er I klar over næste godt blive slået af en ninja. Ja, det er I, fordi I ninjaer. Er det så ikke en idé at lade være? Haha. Au! De opgiver bare ikke, men de er også ninjaer. Og nu fik jeg jer begge to med et helikopterspark. Så skal vi ind i den helikopter, og hvis jeg havde valgt den ene af dem, så var det efter den bane, jeg ville stoppe. Men det gjorde jeg heldigvis ikke. Nå. Jeg har heldigvis valgt Supreme Master. Nå, så I tror nok, I er sådan nogen, der er gode, hva'? Ja. Sådan. Okay. Ud med jer. Ud! Det er min helikopter nu. Ud! Ha! Ses på grillen. Eller det gør vi ikke engang, fordi vi røg ud af et vindue. Eller nej, en helikopter der. Nå, ham kalder jeg for Brian. Det gjorde min far også, da han var barn. Så kaldte han dem for underlige navn, ligesom jeg gør. For eksempel ham der kaldte jeg for en Brian, ligesom far gjorde, da han var barn. Sådan er det. Han faldt ud af vinduet her. Men du er større end mig, og du kan ikke være bekendt at slå mig. Altså, hvad er der galt med dig? Det var tæt på. At jeg var røget ud der. Det her, det er... Kan du så skrubbe af med dig? Din dumme brie. Jeg tror, hvis... En brie er jo en hvid ost. Og han har hvide bukser. Jeg tror, det er derfor. Sådan. Jeg bankede ud den ene brie, hvor han faldt ud af flyvemaskinen, og den anden, hvor han bare faldt om. Og nu er jeg kommet længere, jo. Ja, men der kan stadig tage noget tid. Det kommer an på, hvor god man er. Ja, det er 30 minutter eller sådan noget. Det kommer an på, hvor god man er. Så nu tager det nok bare ikke 30 minutter mere. Det er jo langt. Jeg bliver overrasket, hvis det gør. Okay. I to venner. I har bomber på jer. Sådan. Ja. Så det er en af døren. Og jeg kommer længere og længere ned. Og hvis jeg ser de der piloter har forladt det, så går jeg amok.
Okay. Hvis I har forladt det, så giver det god mening, at det styrtede noget lige her. Det der kommer til at fortryde! Du skal ikke slå. Og det skal du heller ikke. Lad være med at slå, ikke? Lad være med at slå. Au! Nej! Det går ondt. Det går totalt ondt, mand. Læg dig! Og følge et forrige forslag. Ham der kaldte min far, da han var barn, bare for osten. Det gør jeg faktisk også. Så det er sådan rigtig sjovt. Ja. Det bliver også min barndom en dag, jo, når jeg er voksen. Og han bliver kaldt for osten. Og han fjernede det der, den slåskamp kostede mig et liv. Nå. Men der var godt nok også nogle fælder der, jeg lige skulle passe på. I lade! Der er det. Bomber! I ved godt, det er bomber. Okay, hun gik ind i sin egen bombe. Wow. Så det er mændene. I har knive på jer. I er sindssyge, mand. Det skal jeg ikke have. Vi skal ikke knive på jer. Lad være. Vi skal ikke have knive. Jeg er god. Hey, Breman. Hvad laver du her? Er du kommet for at smage på min bare næver? Det håber jeg, du er. For det er det, du kommer til. Okay, nu bliver jeg gal. Det gør jeg ondt at slås imod den brie, mand. Nej. Haha, hva? Hvordan synes du måske selv, det går nu? Au! Det er løg. Sådan. Pyha. Det kostede mig heldigvis ikke et liv. Det var ret tæt på at koste mig et liv. Det er hver gang man går ind ad en dør, så bliver ens liv fyldt op, hvis I har lagt mærke til det. Men det var tæt på at koste mig et liv, den her slåskamp. Og jeg kom over det der mærkelige noget. Det her, det er som min fars yndlingsbane. Min yndlingsbane er faktisk i finalen. God musik og sådan. Men det og pænt med billederne og sådan. Det er det her, min far synes er pænt med billeder. Det må gerne være hans yndlingsbane. Min er altså i slutningen. Så ved I det, så har I noget at glæde jer til, hvis I også vil se min yndlingsbane. Ja. Okay. Det der, au! Er du klar over, hvad det er for noget, du slår med? Det går faktisk ondt. Det var lige noget, der går ondt på mig. Og nu skal jeg over det her vand. Plejer jeg at være god til det. Det plejer jeg at være rigtig god til. Mand. Der dummede jeg mig lige, men jeg faldt heldigvis ikke i. Så helt dummet gjorde jeg ikke. Helt dummet mig gjorde jeg nemlig ikke. Men det var ikke meningen, jeg lige skulle lave det der op til siden. Og altså, hvor kommer I fra? Men jeg har set den dør, I kommer ud af. Den har jeg set. Altså døren. Ikke? Men altså, helt seriøst, hvor kommer I fra? Du kommer til at fortryde det. Altså, jeg har set døren, dem i det blå bukser kommer ud af, og dem i det lilla lyserødagtige tøj. Altså, kvinder det. Nå, det er den dør, I kommer fra, for kan jeg se nu. Nu lægger jeg lige mærke til det. Der er den jo. Ja.
Det er jo ikke fordi de to brier er derinde, jo. Det er jo heldigvis ikke fordi de er derinde. I gør mig så rasende! Jeg har lige snakket om, at det ikke er fordi I er derinde. Så er I derinde. Wow, hvor bliver jeg gal. Du svinger mig bare. Det kan jo simpelthen ikke være bekendt, mand. Nu får du stillet med tæsk. Ja. Haha, hva? Gjorde det ondt? Kan jeg måske få ham ud? Ha! Jeg vidste bare, der ville komme en brie mere. Så blev han lige sparket ud. Okay. Nu bliver jeg rigtig gal. Læg jer dog. De har jernrør. Det går ondt at få jernrør på sig. Au! Du ramte mig med et jernrør. Det kommer du til at fortryde. Han kan ikke engang rejse sig op, fordi jeg er så hurtig. Wow, hvor er jeg bare god. Ja. Nu skal jeg op her. I den her tank. Sejt med en tank forresten. Og så er jeg klar til at banke ad jer, der kommer ud af tanken. Og hvad laver I inde i tanken? Forresten, navnet piloterne, det er bare noget, jeg selv har fundet på. Det er ikke noget, min far kaldte dem, ikke hvad jeg ved. Men jeg kalder dem for piloterne. Det er et navn, jeg har fundet på. Haha. Okay, I to. Hey! Nå ja. Ja, det er faktisk meget værre end min ironiske side. Hvad laver I her i tanken, når det er et flystyre? Der er Osten jo. Han har også sådan noget rigtigt sejt tøj på. Hør her, Ostemand. Det er sikkert dig, der har kørt tanken og trykket på det der skyderi. Det vil jeg ikke have, så jeg banker dig. Og det har lige kostet mig et liv, tror jeg faktisk. Eller... Altså, det har. Det tror jeg, hvis det har. Måske har det kostet mig et liv. Det er ligegyldigt. Men ved I hvad? I det mindste fik jeg givet ham tæsk. Hvor er jeg god. Ja. Det her, det ser meget voldsomt ud. Da gulvet forsvinder og alt muligt. Men jeg klarede det, jeg kom over. Og I piloter, hvad laver I herinde? Jeg tror faktisk, det er inde i tanken, det her. Fordi at, ellers er der jo ingen grund til at have klaret den. Så det er nok inde i tanken. Men I får test. Okay, det gør natter. Læg dig. Så. Og nu kommer der endnu en pilot ud herfra. Altså er der 3 piloter eller sådan noget, der bare slås en efter en, eller hvor mange af jer der overhovedet er? Det gør jeg ondt. Mange tusind tak. Vi har været brug for at gøre mig rigtig galt. Nå, ja. Au! Men jeg ser, at du slog dig også, din jernrørsmand. Det er jernrør, og det gør ondt. Jeg gider ikke jernrørene. Læg dig! Ja. Det her gør nas. Okay, jeg har jo et liv tilbage, mand. Pas dog på mit sidste liv. Ved I hvad? Jeg vandt over ham. Det er bare fordi jeg er god. Nej. Det her ser ikke for let ud. Jeg kan da prøve
Ja, lad mig prøve. Jeg går amok, hvis jeg falder ned her. Fordi det her, det er meget besværligt, og det er ikke retfærdigt. Ja. Og ja. Sådan. Ja. Ah! Jeg går amok! Jeg vil ikke have været faldet ned. Men hvis jeg falder ned i pikkene, så bliver jeg fuldstændig hysterisk. Jeg faldt ned igen. Det her er bare for åndssvagt og tarveligt. Men nu klarer jeg den. Nej! Og for det andet var det også uretfærdigt. Der var jo ikke noget at hoppe på. Men nu er der noget at hoppe på. Jamen, det er uretfærdigt. Det er det. Så ja, hvor er jeg god. Så nu var der noget at hoppe på. Altså, skulle det bare koste mig et liv, fordi de synes jeg var god. Nå, men sådan handler jeg ikke. Det er ikke min måde at handle. Nå. Sådan. Det er min måde. Fars måde at hoppe lidt der, hoppe ned i midten, og så hoppe på den sidste, og så hoppe over. Min måde er bare at hoppe på den første, og hoppe på den sidste, og så er jeg der. Nå, pilot. Var du alene, var? Vent, det er længe siden jeg har set dig. Jeg troede, jeg havde slået dig ihjel, mand. Jeg troede, du var død. Ej, det er da længe siden, jeg har set dig, din stærke mand. Og man må stadig ikke slå på folk, der er mindre end dig. Okay. Jeg må bare få ham ned i de der pigge. Mand. Altså, er du klar over, hvad du kunne have gjort? Nå. Okay. Og en ny fælde. Jeg har faktisk 5 liv, fordi Double Dragon tæller 0 med. Så 5 liv tilbage. Så bare sådan, så jeg er klar over det. De her, de er ret farlige. Det er også bare en fælde, det her, mand. Okay. Det gør ondt at lande. De her er virkelig farlige. Men den er også rigtig svær, den her. Jeg prøver igen. Okay. Nej! Hvor er det bare åndssvagt, mand. Det er da dårligt, jeg ikke kan komme videre. Det burde jeg godt kunne. Håber I hørte mit suk, fordi nu bliver jeg irriteret. Jeg prøver igen. Sådan. Et flyverspark, og det virkede. Det var alt, der skulle til. Okay. Og ja. Alle jer i det grønne, I kaster med ild nu. Kan jeg overhovedet beslutte jer for, hvilket våben I vil bruge? Altså, I vinder ikke af mig over alligevel, så det er jo egentlig lige meget. Jeg fik dig lige ned der. Nej. Jeg røg fremad. Det var heldigt. Okay. Nu tror jeg lige, at med markeren her lægger sådan noget. Læg dig dog. Okay, han har lægget allerede ned. Nu er jeg faktisk snart i sidste bane. Og det... Yes. Eller, altså... Teknisk set ikke. Den sidste bane er jo faktisk... Hvor jeg er oppe imod bossen. Den aller sidste boss. Og han er sindssyg. Han fjerner 4 af mine liv.
på en gang ved et specielt angreb. Og resten, det må jeg selv vente og se. Jeg siger bare, at han er sindssyg. Og jeg har faktisk en herinde, jeg skal have reddet. Så kan I så lade mig komme videre. I hørte rigtigt. Der er en, der skal reddes. Hun er blevet fanget af ham der. Hvad det nu er, han hedder. Og det er ham, jeg skal have stoppet. Men igen, han er rigtig, rigtig stærk. Og det er bare ikke meningen, at han lige skal overleve slåskampen. Men det er sandsynligvis mig, der ikke overlever den, hvis jeg ikke gør mig rigtig god. Men bare rolig, selvfølgelig gør jeg mig god. Eller også så er jeg måske bare bedre end ham. Men det må vi finde ud af. Og jeg med jernrørene, som der jo er kommet. I skal have back! Sådan, gjorde det ondt. Ah! Gjorde det ondt, hva'? Det håber jeg. Nu er jeg snart i sidste bane. Og I 2 piloter, jeg har haft meget ballade med jer for tiden. Det gider jeg ikke mere. Er det forstået? Ikke mere ballade med jer. Hvis jeg hører mere fra jer, hvis jeg hører mere ballade fra jer, så bliver vi 2 rigtig uvenner. Og det har jeg sagt rigtig mange gange til jer. Nu får I de her tæsk, som der jo faktisk er rigtig svært for mig at give jer. Men I får dem, og så vil jeg ikke høre mere. Så er det slut. Sådan. Så skal vi bare have tæsket dig. Sådan. Wow, hvor er jeg god. Åh nej. Nej! Men det gør ikke, at jeg har tabt. For jeg vil altid vinde. Og du vil altid tabe. Altså, han er godt nok sej, ham her. Han er godt nok sej, egentlig. Han bliver ved. Han bliver simpelthen ved. Det er godt nok for irriterende. Men nu er osten her. Hej, hvad så, oste, mand? Skal du lige få lidt tæsk? Mand. Okay, nu er du færdig. Haha, hvor er jeg god. Okay. Ha. Nu det magter jeg. Au! Pyha. Osten er færdig. Endelig er jeg inde i den aller sidste bane. Inden den næst sidste, hvor den aller sidste boss er. Så har jeg gennemført den. Det er jo teknisk set en samlet bane. Fordi den sidste boss er jo samme sted. Man får bare ekstra liv. Ja. Og I skal bare lade være, mand. Altså, jeg gider jeg ikke. Jeg er med jernrørene. Jeg magter jeg ikke mere. Jeg magter jeg simpelthen ikke. Ja. Nå. Jeg fik banket dem med jernstangene. Ej, hvor er jeg god. Og nu får jeg banket jer piloter. Fordi I er stadig kommet tilbage. Jeg sagde, I skulle lade være med at komme tilbage, og så kommer I tilbage. Det er bare, hvad jeg kalder løgn.
Shit, man, hvor er jeg galt. Og nu tæsker jeg. Jeg tæsker. Sådan. Nå, så er det ned her. Det er forresten den her bane, jeg sluttede i. Hvis jeg valgte den anden, så ville jeg slutte den her. Efter den her bane ville jeg slutte. Og det går ikke, vi skal have det hele med. Så vi slutter jo ved den sidste boss, fordi jeg heldigvis valgte Supreme Master. Og vi skal have banket osten. Ostemand. Ned. No! Blev der sagt. Pyha. Jeg er ikke bare god. Brin! Det er da første gang jeg oplever, at der ikke kommer efter ostemanden. Okay. Jamen, hvis det er en slåskamp med dig, Brin, så det er en slåskamp med dig. Så. Okay, det gør altså lidt næst. Au! Okay, nu bliver jeg træt af jer. Jeg har sagt, man slår ikke på børn, der er mindre end jer. Det gør man ikke. Pyha. Så er det bare dig tilbage, Brin. 3 stærke mænd. 3. Hører I? 3. Det er 3 stærke mænd, det er. Og nu er jeg gal. Nu er jeg simpelthen gal. Men ved I hvad? Jeg klarede ham. Fordi jeg bare er for stærk. Ja. Yeah. Og ved I hvad, ninjaer? Vent. Ninjaerne. Det har jeg ikke set siden bane 2. Igen, jeg troede også, at ninjaerne er færdige, fordi jeg ikke har set jer siden bane 2. Læg jer ned. Haha. Hvad? Altså, er det bare en træninja-kapløb mod en? Det er en 4 ninjas kamp mod en. Det er snu. Nå, mand. Men, okay. Nu er du død, din dumme ninja. Læg dig. Læg dig, blev der sagt. Læg dig! Men der er nok ikke længe. Du skal bare lægge dig. Hvor han det er svært. Sådan, ninja. Jimmy. Hvad laver du her, Jimmy? Du slog mig ihjel. Ja, men det er jo ligesom for det, jeg skulle have din liv, Jimmy. Du slog mig ihjel. Jimmy! Stop med at være så chokeret. Vi er stadig... jeg er stadig en god bror. Jeg var bare lidt grådig, ikke? Og ville have din liv. Du slog mig ihjel. Jeg slår dig i hvert fald. Jeg slår dig i hvert fald som spøgelse. Der kan man se. Jimmy vil tage hævn. Du slog mig ihjel. Og du ikke engang ændrede dig. Eller blevet klogere. Nej, mand. Fordi nu forsvarer jeg mig ligesom. Jeg er ude på hævn. Drop det der, Jimmy. Drop det. Du slog mig ihjel. Ja, men jamen, selvfølgelig slår jeg ihjel, Jimmy. Jeg skal have din liv. Jeg hævner mig. Nej, Jimmy, lad være med at hævne dig. Au! Au! Det er godt. Nu skal vi dø sammen. Haha, det var god. Du får et slag. Det vil jeg meget hellere. Ti stille, Jimmy. Jeg gør, hvad der er bedst for mig selv, ikke dig. Det var meget retfærdigt. Jo, det synes jeg. Og nu er det simpelthen... Så I det? Jeg tog fat i hende og reddede hende. Og den sidste boss er her. Uden Supreme Master var jeg aldrig kommet så langt. Fordi så havde den jo været stoppet efter jeg havde banket Jimmy, som der var død, I ved nok. Og ja, I ved godt, det er mig, der...
med det der Jamie, det var der lavede standen. Selvfølgelig ved det. Men nu, jeg har fået ekstra liv, fordi det er den sidste boss, og han er svær. Så det ser i hvert fald sådan ud. Det gør man i hvert fald nogle gange. Og den forbandede grotte. Nå. Se, han gør det så usynlig, mand. Og det var 2 liv fra mig, det der. Og der brugte han lige det der angreb der. Der tog han også 2 liv, men nogle gange, når han rammer ordentligt, så er det 4 liv, han tager fra mig. Det er den sidste boss. Jeg tror, han hedder Shadow eller sådan noget. Ja, Shadow. Men det er min yndlingsbane, det her. Se lige, hvordan den bare skifter ind i slottet på den måde. Bare sådan lige pludselig. Altså, det er min yndlingsbane, det her. Nå! Det er nice! Du skal ikke slå, Shadow. Du skal ikke slå mig, Shadow. Det er faktisk den rigtige navn. Dem, der har lavet spillet, har kaldt ham for Shadow. Så det er hans rigtige navn, det her. Men hør at, Shadow. Du er en død mand. Au! Det der, det går ondt. Du kommer til at fortryde. Du kommer så meget til at fortryde det her. Så, Shadow. Jeg tæsker! Jeg tæsker dig. Au! Shadow, lad være. Lad være. Se hvor god jeg er. Så det i det? Der er noget I måske lige at se, hvor mange liv han tog fra mig. Men ved I hvad? Jeg bankede ham. Jeg har vundet. Yes, man. Pyha. Jeg har også fået råbt meget. Lidt ondt i halsen. En halspastil, tak. Nå, men det ser ud til, at Shadow, han er færdig. Og vi fik reddet hende. Det var noget af en slåskamp der. Ups. Der var lige en høj lyd der. Noget af en slåskamp at tage. Men nu er det slut. For jeg er helten af Double Dragon. Ja, det her, det var så det. Det var det er jo min fars barndom, og når jeg er voksen, er det også min barndom. Spiller det meget. Det jeg håber jeg stadig på at gøre som voksen. Det er jo et sjovt gammelt spil. Og jeg har sådan længe tænkt over, at jeg skulle udgive spiller Double Dragon. Ja, og det er faktisk toeren af Double Dragon, det her. Jeg kommer nok ikke til at lave flere videoer med spiller Double Dragon. Det kan godt være, hvis jeg gør, så koster det bare penge for mig at skaffe. Men jeg vil tænke over det. Så tak fordi I så med den her video. Altså vi får det set færdigt, men det er jo færdigt nu. Ja, sådan. Tak fordi I så med i den her video. Husk at like og subscribe. Og så ses vi bare i den næste video.